Her ser I den nye model af Babytroll Sleep Tight. Der er simpelthen kommet en sæknet og en lille kalesje på, hvilket gør, at det er rigtig praktisk her om sommeren. De fleste forældre vil gerne have, at den lille ny skal stå op imod deres egen seng. Så kan man tage siden ned og lige hæfte den fast, og så kan du sætte den helt op mod din egen seng. Når barnet er ved at nå den alder, hvor de begynder at rulle sig lidt, så skal siden altså op. Og det er bare for sikkerhedens skyld. For at justere den til din egen seng, så har den 7 forskellige niveauer, du kan sætte den i. Og ønsker du vippefunktion, så tager du lige hjulene og bukker dem hele vejen omkring, og så har du simpelthen en vugge. Og for ekstra stabilitet, så kan du lige justere hjulene ud. Kalesjen den knappes på ved 2 trykknapper på hver sin side, og så er den lige til at trække ud over. Kalesjen er indbygget sammen med insektnettet, sådan der. Og det gør, at det er velhegnet, især her om sommeren, imod insekter. Og man kan også med ro og mag tage den med ud i haven. Når du køber en Babytroll Sleep Tight, så er det hele med i pakken. Der er en rigtig fin madras, der er insektnet og kalesje, hjulene, det hele er med. Og med hjulene er den nem at køre rundt i hele huset, så du kan have din baby med lige hvor du ønsker det.